Sådan der. Nej, satan! For sat! Det var fandme af med en god fest, den der. Nej! Det var en 40 cm fisk. Sat! Nej! Det er en rigtig god 40 cm fisk, det der. Jeg mister da den chance. Lige lov for, at det driller nu. Nå. Jeg vender tilbage. Kom ind.